Hej, så er velkommen til den her video hos Fyrkegutterne. I dag der skal mig selv og bare kigge på Tjansen, kataloget for i år. Så ja, lad os bare... Yes. Her har vi forsiden med raketter her. Ja, det ligner lidt som det samme, men man kan se, at det har fået nyt design på skriften, kan man sige. Så ja. Lad os bare komme ind i kataloget. Så har vi nogle batterier og afgrunden, 2 af dem til 1 krone mere, tror jeg det var. Ja, det er det der med, altså jeg synes, at de er gode til at lave, du ved, hvor at man får 2 for næsten samme penge. Så altså afgrunden, det er okay batteri, men de har lavet sådan noget nyt design med sådan crackling, sådan så det gør det lidt dårligere. Men for mig synes jeg i hvert fald afgrunden, det er helt okay batteri til 500 kroner, hvis du får 2 af dem. Ja, det er sgu helt fint. Så har vi et Prag til 1 krone mere selvfølgelig. Ja, så har vi noget røgsky 2 for det samme. Altså, jeg synes lidt, det er jo bare sådan lidt en fontæneagtigt. Ja, det er sådan en slags, det er ikke rigtig batteri, kan man sige. Og jeg synes bare, så det er sådan lidt, ja, det er bare kedeligt at se på. Så har vi Måneskin. Ja, Måneskin, det er jo ikke sådan virkelig fedt batteri. Altså, det kommer, hvis man ikke har så mange penge. Men hvis man er lidt mere nede i prisklassen, så er det helt fint batteri, hvis man ikke har så mange penge. Så. Ja, så det er meget sådan for pengene. Så har vi 2 Varken her, som jeg personligt kommer til at købe, fordi ja, det er jo bare knaldgodt tilbud. Ja, det er jo faktisk rimelig godt tilbud, 250 kroner for 2 batterier, men det er jo ikke det, også det er lidt det samme som Måneskin. Det er jo ikke det vildeste batteri, men det er okay for prisen. Ja, det er fint. Så har vi noget plasmabomberør. Ja, 2 for 1. De er virkelig pæne. Jeg havde dem sidste år. Og jeg synes, de sprang virkelig godt på... Ja, man kan godt forstå, hvorfor de er hvor de koster lidt mere end de andre, så... De er virkelig pæne i hvert fald. Jeg synes også, det er okay for prisen. Ja, men jeg synes også, bomberør, det er sgu helt fint. Sandstorm batteri. Ja, 2 for 1 krone mere, det... Ja, der er ikke andet at sige, det er jo bare godt tilbud. Ja, det er faktisk en nyhed, fordi i 2025, så vil man faktisk have batterier for over 500 gram, så det er derfor, de laver det sådan, så de kan, så tror jeg, få lidt mere udsolgt hurtigere. Så ja, det er sgu faktisk okay. Ja. Nå, jeg kan jo bare sige, at Danmark bliver kedeligere og kedeligere. Nå. Ja, det er du ret i. Ørkenbatteri. Fint nok batteri, altså flot nok effekter og sådan. Fint nok til prisen. Ja, det er det. Det er ikke så meget at sige om det. Lyn, altså jeg synes lyn, det har jeg set om, det er ikke særlig pænt. Det er rimelig langsomt. 700 kroner for 2 batterier, det er jo selvfølgelig okay, men helt min almene, det er lyn, det er ikke særlig pænt. Det er i hvert fald det, jeg synes. Ja, jeg vil nok heller ikke bruge 700 kroner på 2 lyn. Det vil gå til noget andet. Hvad har vi af Sneflug? 4 af dem. En af dem var, jeg tror, kostede 170 eller noget, så det er meget godt tilbud, vil jeg sige. Altså, jeg tror ikke, jeg kommer til at købe dem, men fint nok tilbud. Ja, de er også virkelig pæne. De er lidt ligesom guldraketterne. Virkelig flot. Så har vi noget kuglelyn. Kuglelyn? Ja, jeg synes, det er så spild af penge. Som sidste år, det der, hvis man har set nogle YouTube-videoer, jeg har set nogle videoer af det, ja, det er overhovedet ikke spreder sig, som det gjorde for nogle par år siden. Og så 400 kroner, det er jo selvfølgelig okay for 10 kroner, for 10 styks, men nej, altså hvis det er det samme som sidste år, så er det i hvert fald lidt spild af penge. Ja. Et Cumulus batteri med 2 tidevande. Jamen det er jo bare godt, fordi det her batteri, det tror jeg, det er 450 alene, det koster. Og så er det 350-agtigt, 400, jeg tror faktisk det, ja. Ja, og så får man ikke 2 raketter med tidevande. Så det er stabilt nok. Ja. Så har vi noget tyfonsarrangement med skypumpe og tidevand. Altså, skypumpebatteri, jeg synes, det er fint nok, men det er ikke lige noget, jeg vil bruge penge. Altså, jeg synes, det er rimelig godt. 150 kroner for et batteri og en raket. Jeg synes faktisk, det er okay for prisen. Jeg har lidt overvejet at købe det, men jeg tror desværre ikke, jeg køber det. Måske kan det være, at jeg køber det. Det ved jeg ikke helt nu. Så har vi noget ørkensarrangement. Altså,
batterierne er selvfølgelig fine og Thundershots, men i stedet for så mange bomberør her og romerlys, så måske nogle raketter. Raketter i stedet for. Det går meget. Men det er pisse dyrt bare for nogle 2 batterier. De batterier, ja, de er jo sådan det eneste. Og Thundershotsene. Ja. Det andet, det er ikke særlig godt. Det er sådan lidt dårligt sat sammen, vil jeg sige. Så har vi, er det ikke månedssortiment? Det synes jeg var lækkert. 23 raketter for 350. Det køber jeg i hvert fald, og jeg synes bare, det er et godt sortiment for alle de her raketter. Ja, hvis man skal tage stjerneregn for sig selv, ekvator for sig selv, og det der ocean, der er jo sådan set mange ekvator-oceaner, så er det jo faktisk virkelig, virkelig godt for prisen. Ja. Så, altså, jeg køber det i hvert fald sammen med nogle jeg kender, køber jeg det i hvert fald med. Ja. Så har vi orkan med 2 kuglelyn. Orkanbatteriet i sig selv, det er sådan fint nok. Kuglelyn, de raketter, det er vi ikke så vilde med, men altså... Det er okay. 300 kroner for batterier og 2 raketter. Altså hvis raketterne de er gode år, så er det i hvert fald godt for pengene. Ja, og man skal så selvfølgelig også tænke, om man så vil bruge 300 på det, eller på så mange raketter. Familiesortiment. Ja, var det ikke det er jo selvfølgelig okay, hvis man er sådan en lille bitte familie, der skal have så meget fyr. De går ikke så meget op i det, så er det jo okay, men bare lige har lidt at fyre i. Ja, det er det med tror jeg faktisk. Ja, jamen jeg synes det er okay. Altså ja, der er lidt fortjener og sådan noget. Og der er faktisk nogle små Thundershots. Ja, så det er lidt sådan noget hygge, hvis man ikke lige er de sygeste. Ja, til det. Ja. Så har vi et midnatssortiment. Det personligt synes jeg, det er ret dumt for 400 kroner, fordi altså stjerneskud med lys, det er bare ikke det værd. Og så ja. I stedet for bomberør, så skal der måske Fantasmoran, det er okay, og så raketter til alt det andet i stedet for alle de der bomberør. Altså der er ikke nogen der gider have sådan røv mange bomberør. Der er ikke nogen der gider have romerlys, altså. Det er sådan lidt. Så har vi her røgskildbatteri. Det har vi kigget på. Jordskæld, det er et okay lille hyggebatteri. Altså det er jo 130 kroner for et okay batteri. Jeg synes det er okay. Men så hellere købe det i sådan et sortiment, der er kommet videre. Havgus. Fint nok batteri. Jeg kan godt lide havgus. Jeg køber sådan et sortiment med havgus og nogle andre batterier. Jeg kan godt lide havgus. Jeg kan godt lide viftebatterier. Jeg synes, de er virkelig fede. Jamen, de er fede. Skypumpe er også fint nok for pengene. Ja, lavine. Jeg kan virkelig godt lide lavine, det med, at din fontæne, og så lige så springer alt bare op. Det kan jeg godt lide. Ja, altså, det er lidt dyrt for pengene, men jeg kan godt lide det der. Så er det en fontæne, og så ud af det blå rører der masser af raketter op. Det er fint nok. Krystal, det er faktisk meget fint, synes jeg, personligt. Det havde du sidste år. Hvad synes du om det? Hvad synes du, det var? Der var godt smæk på det. Meget fint. Måneskin har vi kigget på. Ja. Okay. Har vi kigget på det? Ja, det har vi. Et torpedo 300, altså... Det blev sat ned for sidste år, er jeg rimelig sikker på. Ja, men... Jeg havde det også sidste år, det havde Jimmy også, men det er meget kraftigt med meget. Ja, jeg vil ikke anbefale at købe det. Det er meget dyrt, og så er det også bare, hold kæft, det larmer. Det er jo bare sådan, som om de har sættet 1000 eksil sammen. Ja. Så har vi barken, det har vi kigget på. Savannen, det har jeg. Jeg har aldrig haft savannen, men det lyder som et okay batteri. Altså, jeg vil hellere købe nogle sådan et sortiment med batterier i stedet for. Ja, så har vi varesortiment. Det havde jeg sidste år. Det havde jeg også. Jeg synes det er godt. Stabilt. 350 kroner for 3 batterier. Det er sgu helt okay. Meget, meget fine batterier. Altså det er ikke lige de sygeste, men det er meget fedt. Så har vi ørken. 2 af dem til 400. Det er også okay, synes jeg. Ikke at jeg vil købe det, men fint nok. Nej. Så har vi isbjerg. Isbjerg, det er faktisk, det fik jeg kigget ud. Meget fin batteri, synes jeg. Også for pengene. Vil du hellere købe bare isbjerg, eller købe det der værd sortiment?
Så vil jeg hellere købe vejret, fordi isbjerg, Det tænker jeg det varer lidt hurtigere, men det er fint nok. Ja. Det er jo klokken 12 batteri. Kontinentsregiment. Også. Ja, altså det er meget fine batterier. Det er lidt dyrere prisklasse, kan man sige, hvis man ikke lige bruger så meget. Men ja. Sandstorm, det har vi kigget på, jeg er rimelig sikker på, i en af de første sider. Cumulus, for sig selv, det er dumt. Ja, det er faktisk billigere, hvis man køber Cumulus. Og det der raketter har jeg lige lægget mærke til. Meget fedt batteri, farverig. Og så ja, køb dem i nogle sortimenter, der er det meget billigere. Afgården har vi kigget på. Og så har vi Storm sortiment. Jeg tror, vil du ikke købe det, Jimil? Jo, altså, jeg har faktisk taget kig. Jo, det har jeg. Det er det, jeg har tænkt mig at købe, faktisk. Ja, det er fedt nok. Et rimelig stor batteri, og så 2 andre okay batterier. Så. Det har jeg også været på, faktisk. Nå, så lad os se. Et Prag, har vi ikke snakket om det? Tror jeg, nej, det var noget. Brag, jeg har lige helt rigtigt set det, men det lyder okay. Det lyder okay, men altså, 600 kroner for 2 batterier. Jeg synes, lidt spiller penge, vil jeg også sige. Ja. Et lynbatteri, altså... Jeg vil nok ikke købe det for så mange, så vil jeg hellere købe noget andet. Det har vi også. Det kan godt være Torden og Cyklon. Altså, jamen, jeg har set lidt på dem, men jeg synes... Ja, det er rimelig... Jeg synes ikke, det er pengene værd. Jeg har heller ikke rigtig den, at købe de største batterier. Jeg køber hellere flere små batterier. Det er i hvert fald det, jeg er til. Men jeg synes, det er lidt spild af penge. 700 kroner for et batteri. Og det samme med trykbølge. Altså, det er jo viftebatterier. Jeg elsker viftebatterier. Men så give så mange penge for det, det er ikke lige mig. Jamen, jeg har helt samme mening. Altså, jeg vil ikke give mere for et batteri end max 500, fordi så vil jeg hellere have meget mere for det. Nå, lad os se her. Horisontbatteri. Altså, jeg har faktisk jo rimelig dårligt om det faktisk. Jeg har ikke rigtig helt set det endnu, men det lyder ikke som om det er særlig godt. Ja, også, og det samme som jeg sagde før. 800 kroner for et batteri, det synes jeg også er lidt dumt. Ja, jeg har set det. Det er ikke lige 800 kroner værd, men så har vi horisont-sortiment. Det synes jeg stadig, som jeg siger, som så mange batterisortimenter. Altid køb det i stedet for bare et batteri for sig selv. Ja, selvfølgelig. Ser meget fint ud. Supernova. Altså, jeg vil nok ikke købe det for så mange. Også fordi det er compound-batteri. Altså, compound-batterier. Jeg synes ikke, til Hansen, de er ikke så gode til compound-batterier. De er alt for dyre. Ja, og de er bare, altså, det er ikke så fint. Ja. Flodbølge. Altså, nu kommer vi bare i de der priser, hvor det er sådan helt vanvittigt. Ja, men altså, hvis man er sådan, der elsker fyrværkeri og sådan til de store batterier, så er det jo selvfølgelig okay. Men så compound-batterier på Hansen, det er ikke særlig... De er ikke særlig gode, de er alt for dyre, så jeg hellere købte jeg har Nyborg i stedet for, som jeg ikke er så glad for at sige det, men ja, gør det. Altså, men det kommer også hen på, at man er folk, der bruger 10.000 på det, ikke? Ja. 1500 for trykbølge, horisont og ørken. Altså, det vil jeg ikke rigtig købe sådan personligt. Jeg synes, det er lidt for dyrt. Men hvis man bruger cirka 10.000 kroner på fyrværkeri om året, så er det jo okay. Ja, altså. Så har vi halvmånen. Jeg har faktisk ikke rigtig fået set det, men igen, compound batteri. Så har vi dragen. Altså... Dragen, ja. Altså, og det samme compound batterier. Jeg synes ikke rigtigt, at man skal købe dem på Hansen. Nej, heller ikke mig. Yin-Yang, jeg har ikke rigtig selv haft de her batterier, det kommer jeg nok heller ikke rigtig til at købe, men det er også bare sådan noget, så er det lidt for meget, vil jeg sige. Sammen med kinesiske mor, det er jo mange. 2.000 kroner for et batteri, det er jo fuldstændig sindssygt. Ja, så brænder du mange penge af, så køb det, men ja. Så har vi nogle raketter her. Tidevand, det er for 70 kroner, det skulle... Altså, jeg har kigget på tidevand, det er faktisk en virkelig pæn raket, synes jeg i hvert fald, det er. Meget pænt, guld og meget flot, men
jeg vil aldrig købe en raket for mig selv. Altså køb dem nede i pakker. Ja, Equator, altså jeg har købt Equator 4-5 år i streg, fordi jeg virkelig elsker Equator. Jeg synes faktisk, jeg synes de er pæne, og jeg synes de er billige. Så det vil jeg råde i hvert fald til at købe. Det gør jeg i hvert fald hvert år. Equator, så selvfølgelig meget fint, som Sander siger. Meget godt for prisen, at du får masser af raketter at fyre af. Velkommen. Jeg har også kigget på den, de er også virkelig, virkelig pæne. Altså det er også sådan et, jeg overvejer at købe, hvis jeg lige skal have noget ekstra med for 100 kroner, så er det sgu egentlig okay. Ja, det synes jeg i hvert fald. Altså det er sådan noget, man kunne finde på at købe, hvis man lige har 100 kroner mere til at købe fyrværkeri. Ja. Så har vi et hadesortiment. Jeg havde det sidste år i hvert fald, kan jeg huske, det er oceanraketter. Altså de er sådan meget fine i det. De synes jeg ikke er særlig pæne. Dem havde jeg også sidste år. Oceanraketter. Jeg kan næsten bedre lide Equator, end jeg kan lide Ocean. Jeg tror ikke, de spreder sig så meget. Nej, men det er også lidt rigtigt. Ikke sådan lige... Stjerneregn sortiment. Altså køb det sammen med alt det der andet, den der månedssortiment i stedet for. Der sparer du masser op. Jeg havde dem også, tror jeg det var. Ja, jeg havde også stjerneregn. Ja, det er fint. Sneflug. 150 køb. For en, det er dumt. Køb det nu i sortiment. Så de her 3 raketter, det er så spild af penge at købe og bruge ozon, altså bruge 180 kroner for en raket. Jeg synes, det er fuldstændig vanvittige priser. Og sammen med kuglelyn og himmel. Altså, det er så dumt at købe en raket for 180 kroner. 129 og 100 kroner. Grunden til, at jeg vil have ozon, jeg har også købt en park med 4 andre. Ja, det giver bedre mening. I stedet for at købe det for sig selv. Jo. Ja, de er jo meget pæne, men det var mange penge. Himmel, altså... 300 kroner. Jeg synes, det er rimelig dyrt. Hvis du kigger på det der ozonsortiment ved siden af, der får du også flere med. Så ja. Så det er ikke noget, jeg vil købe. Ja, så lad os tage bare under kæmpe luftbombesortiment. 500. Jeg synes, det er rimelig dyrt. Det kommer an på, hvis man godt kan lide kugleraketter, så er det selvfølgelig okay, men så køb det et andet sted, i stedet for til Hansen, fordi det er rimelig dyrt. 500 kroner for, ja. Det er lidt for meget. For 11 raketter. Ozonsortiment. Fint. Det er okay. Altså det er sekund til, jeg vil have det bare for ozonraketten. Jeg synes, den bare er sjovt at have den. Ja. Kuglelyn. Altså. Ja, det har vi set. Ja. Og snifnuk har vi også set, i måned har vi også set. Jeps. Så har vi stjerneskud. Lad nu være med at bruge jeres penge på mange af dem. Altså det var sådan det er jo røvdyr 5 stykker for 40 kroner. Ja, og det er altså... Thundershot for 10 kroner mere. Det er ikke det der. Thundershot 20 mm. Meget fint. Jeg har haft. Jeg køber 2 pakker af dem i år. Og jeg har godt lide jeg elsker Thundershot. Og det jeg ved jeg i hvert fald også, at Jamil han gør. Fordi på en måde er det næsten bedre end raketter. Og så på en måde ikke, fordi jeg kan godt lide, at de bare sådan, de er mindre. De fylder ikke så meget. Og nogle af dem ser pæne ud. Så 50 kroner for 20 mm, det er sgu okay. Det er 30 mm meget fedt. Det jeg kan lide med dem er, det er en raket i sig selv, og så for 70 kroner får du 4. Ja. Så jeg har købt 6 pakker. Bare så. Det var meningen, jeg skulle købe det, men så jeg tænkt, så køber jeg sgu bare endnu et par Thundershot i stedet for, fordi jeg er ikke den største fontæne elsker. Jeg kan ikke så godt lide fontæner, jeg har ikke haft det i lang tid. Det samme, og det der til 500 kroner, det er jo bare latterligt. Altså. Det er jo skudt i hovedet. Når man køber det, så er man jo skudt i hovedet, altså. Come on, så køb dog et batteri eller nogle raketter i stedet for. Ja. De der roterende sol, altså det er noget gratis. Ja. Men det lyder også dyrt, 80 kroner for dem. Ja, og de er bare store. Så har vi ildstråle. 3 for 130. Jeg har ikke rigtig set ildstråle, men de lyder jo sådan rimelig gode. Ja, så har vi plasma. Den havde jeg sidste år. Jeg synes det er fedt. De er nogle Fata Morgana eller Fatas Morgana, altså dem har jeg også næsten hvert år. 75 kroner, jeg køber også i år. 75 kroner for 4 fede, virkelig, virkelig fede bomber. Det synes jeg er godt for pengene. Jamen det er jeg helt enig. Så har vi noget junior, altså Hedsyl.
Hvad er det? 50 for 30? Ja, jo, det er okay, men det er stadig dyrt bare for heksehyld, vil jeg sige. På et tidspunkt i Harnivo, der kostede det sådan en 10'er for 100 eller alt. Kan jeg huske engang. Ja, så crackling balls, altså alt det her, det er jo bare sådan noget. Altså crackling balls på simpelthen, da de var sådan helt plastik. Der var sådan nogle kæmpe crackling balls, jeg havde på den. De var fuldstændig vanvittige. Sådan havde jeg. De var fede. Lad os bare springe alt den over, og så går vi hen til juniorsortimenterne i stedet for. Ja, så vi har junior. Det er altså 50 dele. Altså hvorfor vil du hellere købe det, i stedet for at købe for 50 kroner mere, hvor du kan få 100 ekstra dele, så... Jeg vil hellere købe for 100 dele. Fordi... Det køber jeg også i år. Altså hvis man bare keder sig inden nytår, så er det fint bare at brænde lidt af. Og 200 dele, det er sgu også okay. Altså, du får, man kan i hvert fald meget hygge af, sådan indtil det bliver... Ja. Altså jeg havde det sidste år. Jeg er stadig meget tilbage, så grunden til at jeg kun køber 100 dele det her år, det er fordi, så er der bare overdrivende meget junior, og jeg får nok ikke fyret alt det af. Heksesortiment, det køber jeg også i år. Det havde sidste år. Jeg elsker 50 kroner, det er sgu egentlig fint okay for så mange. Jeg har godt lide heksehyl, og jeg elsker de store. De er virkelig fede. De kan fandme larme. Ja. Det var faktisk det, vi havde. Jeg håber, I kommer til at følge, fordi vi kommer til at lægge mange videoer op her på Fyrværkerigutterne. Så håber I vil smide et like og subscribe. Det er i hvert fald det, jeg har her til at sige herfra. Jamen, same. Og så vi ses. Vi ses i næste video.